Der siger jeg, at I skulle med vores forældre og søskende ud og rejse på juleferie. Men vent, vi er glemt derhjemme, og 20 prøver nu at bryde ind i vores hus. Se hele videoen for ikke at gå glip af alle slutningerne, samt abonner her på kanalen for flere videoer som denne. Vinterkollektionen er ude, for købt en tierstribet nissehue kun i meget begrænset periode. Du kan også ønske dig en cookie hoodie eller krus, vinterhalsteklæde eller hue. Det samt meget andet kan du finde på tonskjold.dk/merch. Alene hjemme. Historien. Åh, jeg glæder mig så meget til at tage til Paris. Og vi skal altså også se at pakke. Torten. Ja, hvor du hen? Torten. Jeg snakker sådan her, fordi jeg er sådan en lille fyr. Torten, jeg er totalt klar til jul, men vi skal fejre jul i Paris, Torten, så vi skal pakke. Hej gutter, det er mig, Kevin. Jeg er glad for, at I kommer med til Paris sammen med os. Gå lige rundt og kig rundt omkring i huset, før I gør noget som helst andet. Så bare gør det. Ja, fordi okay. Det er jo ikke, fordi vi kender huset jo. Nej, Torten, jeg har aldrig været her før. Vi er blevet bortført til det her mærkelige hus. Wow, Torten, prøv lige at se poolrum, man. Hold da op i game. Det er mit, Torten. Nej, jeg så det fast, dips, man. Dips, og lad os smadre det hele, Torten, med det her bat. Slap dig lige af, man. Okay, godt. Og bare taget en bat med, man. Går du ud af huset en bat? Det kan det. Nej, ja, det gør det altid. Og det var ikke meget huset, vi fik udforsket der. Det var det vigtigste gaming setup og køkkenet, ikke også? Prøv lige at finde, vi skal lige finde tøjet i de her, på det her værelse. Torten, vi skal pakke vores, ting. Er der noget, jeg har glemt? Har jeg husket det hele? Jeg har husket det ene. Jeg tror, jeg har husket det hele. Sådan, Torten, vi fik pakket. Så er vi færdige. Det er nemlig rigtigt. Jeg er færdig. Jeg fik pakket. Super godt. Torten, jeg ved ikke. Hvad? Hallo? Hvad var det for en lyd? Kevin redder os lige, man. Hvad laver ham der? Prøv at stikke af. Det er den gamle mand Jolly. Oh nej, det er den gamle mand Jolly. Ham skal vi altså holde os væk fra. Man skal ikke stole på nogen mennesker, der har et skævt overskæg. De siger, han er en morder. Hvorfor siger de det? Og den der skraldespand, der hvor han gemmer alle sine lig. Nej. Han så os! Johan, kigger han på os? Torten, tag battet frem og kig tilbage på ham. Tag battet frem og kig ud på ham. Hey, jeg er bad buddy. Bad, vi er ikke bange for noget. Det er Kevins mor, Torten. Hej, Kevins mor. Og vi skal til at have noget mad her. Okay, alle sammen. Så vi skal tage afsted i morgen, så skynd jer at få spist en hel masse. Og jeg håber, I nyder kalkun. Får vi kalkun? Kan du godt lide kalkun, Torten? Jeg elsker kalkun. Mor, den her middag, den er forfærdelig. Okay, det havde jeg nok ikke. Jeg havde sagt tak for mad eller sådan noget. Hvor boger du at sige sådan noget til din mor, Kevin? Jeg var bare ærlig. Så er det til Kevin. Nu er du er fast stuegæst resten af aftenen. Jeg stemmer for, at Torten, vi alle som tæver, Kevin. Og så kan I blive deroppe på loftet i en time morgen. Jeg skal nok vække jer, når vi tager afsted til Paris. Jeg vil ikke, jeg aldrig nogensinde skulle se nogen af jer igen. Det skal du passe på med at sige, det der, Kevin. Du skal passe på, hvad du ønsker, Kevin. Wow, det gør mig rigtig ked af det, sådan. Okay, slap. Okay, og så smækker hun bare med døren. Okay, Kevin, hvad har du gjort? Hvad har du gjort? Torten, vi skal finde et sted at sove. Han har taget den gule. Sådan der. Torten. Okay. Rikke, jeg vil ikke vente indtil den her lemon-familie, de smutter. Også mig, så kan vi rigtig røve et tomt hus. Det er så nemt. Ja, okay. Lad os hente resten, før det er, vi stjæler alting det fra det her hus i morgen. Altså, vund op, vi er for sent på den! Slap af, man! Oh my god, hvad er klokken? Vi har da set, man! Oh my god! Nej, klokken, den er 11. Det var meningen, vi skulle have været smuttet for 2 timer siden. Skrid jer altså, vund op, væk alle de voksne. Torten, hen, tag battene ned og væk de voksne. Den eneste måde, hvorpå man kan væk de voksne på. Bare slå dem, man. Alle kommer bare løvende med bat. Eller okay. Nu skal de voksne tæves. Er det hen, de sover? Det er han. Jeg går ind og tæver Kevins mor. Nej, det er vores værelse, det der. Hvor er I hen? Vund op. Er de nede under tunnen? Nej. Hvad vil sige, tager du uden os? Nede under tunnen. Nej. Hallo? Hvor er de henne? Hallo? Voksne? Nej, jeg kan ikke finde dem. Nogle ansvarlige mennesker, mig og Torten, vi kan ikke være alene uden voksen. Vi kan ikke være alene uden den voksen. Har I set dem nogle steder? Nej. Bliv ved med at lede efter dem, alle sammen. Bare bliv ved med at lede efter dem. Ej, slå lige en brud. Åbne døren ned til kælderen. Nå, jeg vil ja. Har du taget lommelygte med? Jeg har taget en lommelygte med. Det er hernede. Hallo. Der er et portræt af dig. Du skal stoppe, mand. du kan da ikke bare hive bat frem, fordi jeg lige tog fejl og ikke kunne kende forsker på dig. Okay, slap af en dreng. Små Torten, du bliver et af fyret. Nej, jeg er bange for det der fyr. Jeg skal ovenpå igen. Wow, vi fik den virkelig til at forsvinde. Alle de voksne. Jeg vil også ønske, at de gik i opfyldelse. Vi kan gøre lige, hvad vi vil. Vi er fri. Let's go. Jeg smadrer kalkun ind i stuen. I mellemtiden ombord på flyet.
jeg føler, vi har glemt noget. Det tror du altid. Slap nu bare af. Alting er okay og helt fint. Ah, vi har glemt Kevin! Og Bjarne Børn! I mellemtiden uden foran huset. Oh man, hele morfamilien der er lidt smutter. Når hele ugen. Jeg kan ikke vente med at røve det her sted. Det kommer til at være så nemt. Torne, vil du have noget mere? Torne, jeg har et alt kalkunen. Der er ikke nogen kalkunen. Der er et alt... Eller okay, der er måske nogle knogle tilbage. Hør de den der lyd? Hvem vil du med være her på det her tidspunkt? Er det vores forældre, monstro? Altså, skynd jer at finde stikkontakten til udenfor. Stikkontakt. Jeg tror, den er her. Okay, jeg havde faktisk ikke ret. Tak. Jeg troede ikke, du var med, der var nogen, der skulle være hjemme. Det ser vist ud til at tage til Paris i morgen, så. I stedet for. Okay, så lad os komme tilbage i morgen kl. 9, når der ikke er nogen hjemme. De to fremmed derude, de prøver at røve vores hus. Vi er nødt til at forberede os på, når de kommer tilbage i morgen. Oh my god, Torne. Frem med battet. Øv dig på battet. Kom her, Torne, jeg skal øve mig på dig. Kom her, jeg skal øve mig på dig. Så kom. Så kom. Epi julestemning. Let's go. 1. december, Torne. Er du klar? Jeg er super klar. Torne, vi skal have købt nogle ting og sager her. Så vi kan... Ej, stop med at... Nej, stop med at svinge battet. Stop med battet. At slå mig ind. Au, de slår mig i hovedet, mig. Stop. De slår jeg i hovedet ind her foran, mand. Okay, lad os splitte os op og finde de ting, vi skal bruge. Pebernødder. Det var noget med nogle hammer. Torne, jeg kører chips. Hvad skal vi have til aftensmad? Jeg har fået en hammer. Pebernødder kan du godt få helt for dig selv. Sådan, så vi får den ting med til hjem igen. Okay, Kevin, vi smutter. Vi ses, Kevin. Okay, følg efter mig, så går vi hjem. Kevin, hvorfor der er sådan en varevogn, der følger efter os? Nej, de er ved at køre en over. Nej. Torne, vi skal jo genveje igennem parken. Den mørke skov, jeg vil ja. Prøv da ikke monster herude, Torne. Okay, vores hus er lige på den anden side af søen, og søen den er frosset til, så vi kan godt nå derover. Torne, du går først. Jeg tror vi, søen den er sikker. Den ser ikke ret frosten ud for mig. Tror jeg, den er sikker nok at gå over? Nej. Hvem er det, der kommer løbende der, Torne? Frem med battet. Hå? Vi skal tæve. Nej, det var vores ven. Vi har ikke noget valg. Vi er nødt til at gå over denne sø. Bare hop over. Sidste mand over en tøsdreng. Den, der kommer sidst, er en tøsdreng. Jeg er ikke sidst. Du har bare overlevet, Palle. Ja, så lidt. Det er ham der gamle jolly nu. Nej, han har en mokelat på hovedet. Det er gamle jolly. Hej, børn. Jeg kunne virkelig godt bruge en lille mønt. Torne, giv mig mønt. Giv mig alle dine mønter. Nej, du har dem mønter i din hæft. Hold dig væk fra os, gamle mand. Torne, giv mig alle dine mønter. Nej, han bruger ikke mine mønter. Du vil give ham dine mønter. Torne, find nogle mønter. Jeg har ikke nogen mønter, man. Jeg er lige hen og leder efter nogle mønter. Ja, det er som om, du er i gang med at gemme dig. Måske skulle vi give ham en dollar. Torne, jeg stemmer for at give ham en dollar. Ja, det er hvad jeg siger, det giver ham en mønt. Jeg har stemt for, at vi giver ham din dollar. Nej, du har ikke bare stemt for det. Jamen, så værsgo, herre gamle mand. Det var så værsgo. Tak! Mange tak! Ja. Yeah. Hey. Nu myrder han os, ikke? Var det det, der gjorde, han ikke myrdede? Fordi vi har været venlige mod ham, fordi vi gav ham en dollar. Oh. Han er garanteret tigger-seriemorderen. Hvis man ikke giver ham en dollar, så myrder han dig. Okay, slap lige, ikke? Okay, gutter. Det er tid til at sætte vores forsvar op. Okay, vi skal sætte planker for døre og vinduer. Vi kunne også bare have gjort det. At vi barrikerede os op på loftet med alle de her planker, men nej. Nej. Torne, prøv, vi har 50 sekunder til det her. Ja, vi har faktisk ikke så meget tid. Vi er kun tre mennesker til at nå alt det. Ja, det er ikke så godt. Okay, det må være godt nok. Jeg synes slet ikke, det er godt nok, Torne. Der er overhovedet slet ikke noget herinde. Shh, Torne, tjek nu stille. Det kan være noget som helst. Hallo? Vi ved, jeg er derinde. Altså, hop på hans ansigt. Kan vi ikke bare slå ham med et bat? Jo, vi tager batet. Og så... Kevin, hvad med nu? Kom og hopper med, mand. Kevin. Hop nu på hans ansigt. Sådan. Okay. Haha, vi er for stærke for dem. Oh my god, nej. Okay, det synes... Åh, han har et bat med søm på. Oh my god. Jeg ser heller løbet tørret. Løb! Gem dig. Gem dig, man! Hvor er du henne? Han er ikke så tung. Jeg går ovenpå. Nu løber han bare ned ad gangen her. Stop! Stop, hej! Stop! Skøn dig, Kevin, til kælderen! Der kan vi gemme os! Okay, jeg løber hen til kælderen. Jeg løber hen til kælderen. Kevin, vi er nødt til at gemme os. Der er en green screen her, Torne. Kevin. Green screen. Er det det her, vi skal gemme os? Okay, det var ikke en rigtig. Vi skal gemme os i skabet, Torne. Åh nej, Marv kommer herned nu. Vi skal ikke. Hvorfor tror du, han går herhen? Vi er nødt til at komme ud herfra. Jeg kan tænde noget ild ovenpå, og så kan vi løbe ovenpå, mens han er distreret. 3, 2, 1. Løb! Løb, kom nu, mand! Tænd noget ild! Det er det der monsterfyr. Sæt ild til ham. Løb, mand! Luk dig, altså, vi ses. Vi kan ikke blive i det her hus. Hvor kan vi nu gå hen? Helt ovenpå. Vi kan komme ind til træhuset igennem vinduet. Jukker, I er fanget nu, mand! Der er ikke nogen steder, I kan løbe hen. Brug jeres våben for at nakke røverne. Angrib! Jeg angriber! Angrib! De er allerede heroppe. Bære dem! Nak dem! Slå dem! Slå Harry først! Harry ligger ned. Vi tæver Harry. Sådan. Hvor blev vi bad af? Jeg er ikke med bad! Og de er slået bevidstløs, så nu er det vores chance for at undslippe. Smed glas, Torne. Smed glas, brug dit hoved. Det er ekstremt hårdt. Hvad snakker du om? Bum! Sådan der. Det virkede. Og så hopper over uden at dø. Kevin, det er jo sygt, det der. De prøvede at myrde os.
Er du i alle hemmeligheder narkobaron? Hvad, Kevin? Så jeg tror, I slap væk. Ja, nu kommer vi efter jer. Skynd jer. Find saksen. Find saksen og klip snoren. Ja, ved jeg, prøv. Okay, saksen er okay. Her, man. Klip. Så tag så saksen. Jamen, prøv. Den ender der på vej, Harry og Marv. Oh. Så. Vi er nødt til at brænde træet ned. Okay, Torne, de var vist... der var ikke noget at være bange for. Brænd dem ned, Marv. Let's go! Det gamle mand, Jolly! Du reddede os! Det er fordi, I hjalp mig, da jeg havde brug for det, så jeg hjalp jer! Så Torne, jeg vil bare gerne vide, hvis vi ikke havde givet ham den dollar der, havde han så ikke hjulpet os? Jeg tror, vi skal finde ud af det i den næste slutning. Så bliv hængende og find ud af det. Hey, Bond! Jeg kunne virkelig godt bruge en dollar. Torne? Ja? Giv ham ikke nogen penge. Jeg kommer ikke til at give ham flere penge. Nå, Torten, nu skal vi bare lige igennem alt det andet fis, og så finder vi ud af, hvad der så kommer til at ske. Godt, efter det har været oppe i klatrehuset, ikke? Perfekt, Torten. Vi fik klippet over. De er nu nede. Vi har klaret det. Vi er nødt til at brænde det træ ned. Er du sikker? Jeg tror, det virker lidt smutsigt. Brænd dem ned, Marv. Vi har tænkt dig at brænde hele træet ned, Torten. Kevin, gør noget. Kevin, kom nu, Kevin. Kevin, du har ikke tisset hele dagen. Oh my god, Torten. Kevin, begynd at tisse! Tisse i bokserne, Kevin! Det brænder! Nej, det var en dårlig slutning! Nej, vi brændte levende! Okay, det var knap så fed jul, hvis jeg blev brændt levende. Okay, det er måske lidt voldsomt start på december, men tak fordi I så med alle sammen! Ja, det var en kæmpe stor fornøjelse. Og husk at subscribe og like, hvis I godt kunne lide det, så går I glip af flere videoer fra mig og Tordenskjold, som I også skal subscribe til. Husk det. Og så ses vi ellers bare i næste video, alle sammen. Hej! Hej!